Min allervigtigste arbejdsopgave, det er at skabe relationer til vores kunder, som er tætte og langvarige, og sikre, at de er glade og tilfredse med deres Topdesk-løsning. Vi har rigtig meget dialog med vores kunder, og det kan være gennem telefon, det kan også være igennem online-møder via Teams, og det kan også være igennem fysiske møder, enten ude hos kunderne eller inde hos os på vores kontor. Derfor er det også ret vigtigt, at man kan have rigtig mange bolde i luften på én gang, fordi det er mange forskellige kunder, vi har, med forskellige behov, og derfor er der også mange forskellige dialoger, vi kan have med kunderne. En anden vigtig opgave er at kunne fremtidssikre vores kunders Topdesk-løsning, og på den måde gennem sikre en høj kundetilfredshed. En typisk arbejdsuge for CSM-teamet vil bestå af en masse relationsopbyggende dialog med vores kunder, og så har vi også en del interne møder på kontoret. Vi forsøger at primært arbejde inden for kontoret af i CSM-teamet, fordi vi har et tæt samarbejde med vores øvrige afdelinger, som f.eks. vores support-team og vores konsulentteam, men vi vil typisk også have 1 til 2 hjemmearbejdsdage, hvor vi her har mulighed for at fordybe os i nogle lidt mere administrative arbejdsopgaver også. Vi er et team bestående af 3 mand med hver vores kundeportefølje. Jeg synes, at vi er et godt team, som er gode til at vidensdele med hinanden og til at spare med hinanden. Og vi er gode til at samarbejde om at opnå vores fælles mål. Jeg synes også, at vi er gode til at motivere hinanden til at yde en god kundeservice. Og så oplever jeg også, at vi er gode til at spille hinanden stærkere og bringe det bedste frem med hinanden som kollegaer. Det, som jeg synes kendetegner vores kunderelationer, det er, at vi har en utrolig ærlig, åben og pragmatisk tilgang til vores kunder. Det giver anledning til en masse spændende dialoger på tværs. Vi tilbyder blandt andet en masse forskellige former for kundearrangementer, og det kan være alt lige fra webinars til netværksmøder til større konferencer, hvor at vores kunder har mulighed for at spare med hinanden, men også sammen med os. Det er tiltag som disse, som er med til at spille os stærke sammen, men også at vi får opbygget et samarbejde, som er baseret på tillid, gennemsigtighed og faglighed, fordi vi er nemlig mere end bare en softwareleverandør, vi er en samarbejdspartner. Den første ting, jeg gerne vil fremhæve, det er en udfordrende hverdag. Der er ikke mange dage, der er ens inde hos Topdesk, og det er også med til at give noget variation i mine arbejdsopgaver, og det synes jeg er enormt fedt. Den anden ting, jeg gerne vil fremhæve, det er vores unikke fællesskab, hvor jeg synes, der er højt til loftet, og vi er opmærksomme på hinanden som kollegaer, og vi passer på hinanden, og det er meget rart at være en del af det fællesskab. Den sidste ting, jeg gerne vil fremhæve, det er vores værdisæt, som er tillid, frihed og ansvar, som jeg synes er med til at bringe mange af de rigtig gode ting frem i mig, både som kollega og som medarbejder. Og jeg synes også, at det er med til at sikre, at jeg kan udvikle mig både personligt, men også fagligt.